rejse. Bare en lille video. Bare en lille video, som jeg vil lave. Og så se, hvordan den ser ud på nettet. Om det er noget værre lort, eller hvad søren det er. Som sagt, jeg er ny i det her YouTube. Så skriv til mig, hvad jeg skal gøre, for at det kan blive bedre måske, eller hvad ved jeg. Det er lidt svært for mig. Jeg kan sige, at som jeg sidder og snakker nu, er jeg bare helt mig selv. Og det vil alle mine videoer være. Det vil bare kun være mig selv. Hvordan jeg... hvad jeg laver. Og så videre, og så videre. Hvordan jeg takler alt det her med min sygdom. Jeg kan da fortælle jer, hvad jeg har planer lige nu. Det er, at på, hvad er det, på tirsdag, der skal jeg på noget, skal jeg have noget behandling med min arm, sådan noget genoptræning, så den kan blive bedre, altså den ikke også, hvis man så, ja, det skal blive bedre, når man har fået taget sådan nogle lymfekirtler, så går det ind og ødelægger, ja, hvad skal man sige, hele muskulaturet i ens arm. Så min højre arm, den er bare totalt smadret-agtig. Altså, den er ikke brækket eller noget. Den, det er bare... Ja, det spænder og trækker i den. Det gør ondt. Når jeg bare gør sådan den her, så trækker det helt vildt. Ja. Det er lidt svært at forklare. Det er noget, man... Ja. Selv skal prøve, før man kan finde ud af, hvad det går ud på. Ja, det skal jeg på tirsdag, 29. juli. Og så på næste torsdag skal jeg have min første stråler. Det er meget spændende. Nu søren var jeg det. Det var i onsdags. Og jeg ser til scanneren. Ja, altså for at altså man skulle ligge helt stille og trække på en bestemt måde og holde vejret i, hvad var det, i 15-20 sekunder eller sådan noget. Og det skal jeg så også, når jeg skal have stråler hver dag i 25 hverdage. Altså hver dag i 25 gange, ikke? Eller man skal sige. Skal jeg komme til det, og så får jeg så nogle bivirkninger af det. Flere bivirkninger. Blandt andet, at jeg kan blive lidt forbrændt med mit sår. Fordi det er jo der, de stråler, ikke? Og så også, hvad skal man sige, det er sådan... Der er fire prikker, som jeg har fået tatoveret. Sådan bitte små prikker. Man kan næsten ikke se dem, altså. Men de er i hvert fald sådan... Hvad var det? Her. Og hernede. Og her. Tror jeg nok, det er der omkring de her. Så har de så sagt til mig, at inden for, altså fra halsen af, eller tror jeg nok, det var fra halsen af, og så,
Den her vej omkring såret. Der stråler de mig. Det er ikke noget, jeg kan mærke, når det sker. Jeg tror, at det tog 2 minutter, at de strålede mig, eller sådan noget lignende det var. Og fra jeg træder ind på sygehuset og tager ud igen, der er der vist gået 20 minutter, har de sagt til mig. Så det er kun lige det der med at få lagt mig til rette og, og så videre, så videre. At der tager lang tid. Så det bliver spændende at se. Altså, de bivirkninger, jeg kunne få, det var de der forbrændinger. Så ondt i halsen ville det føles som om, at jeg ikke kunne trække vejret-agtigt. Og så ville jeg blive meget træt. Har de sagt til mig, at jeg ville blive. Så nu må vi se, hvad det er for noget. Noget nyt kapitel i mit liv i 25 hver dag i 5 uger. Ja. Så det var bare fra mig. I må have en god dag og så videre. Og jeg vil håbe, I vil synes om mine videoer. Abonner på mig, synes godt om og så videre. Jeg er jo ny i det her, som sagt stadig. Og jeg er bare mig selv, som jeg er nu. Altså. Det tror også mine familie og venner, de kan sige, at sådan er jeg. Ja. Ja. Hej hej. Vi ses nok i en anden video. Måske.